Hej YouTube og velkommen til den her video. I dag spiller vi inde på MC Nations. Og vi har Super Piggy med. Yay! Og Dragon med den. Som lige at joine. Det er ham der. Det er ham der. Og vi har masser af hits. Sætter lige min sounds lidt op. Jeg ved ikke om de finder nu. Jeg har lidt lag, men bliver bare lige lidt nødt til at sætte ned for min render distance. Clouds fra. Yes, så burde jeg ikke lag lige så meget. Og yes. Det er vores nye base. Vores faction hedder Usitex D. Usitex XD. Har vi tavsæt? Og vi har også BC's og Stegels og Erik. Og yes, det her det er vores design, det her det er vores chesters. Herinde har vi noget brewing, her har vi en blaze farm. Og her der kommer der iron gun farm, men den er bare ikke oppe endnu. Og vi har forskellige hits. Jeg tænker bare at nej. Det ved jeg sgu ikke. På et eller andet tidspunkt. Og den bliver optaget søndag. Den bliver optaget søndag. Det er den 24.5.2015. Jeg må ikke reklamere, men. Og IP'en er spil.mcnations.dk, og det er en rigtig fed faction server, og jeg har den anden bedste rank. Yay! Yay! Hero. Jeg har bare noget prøvet IV. Er EEC egentlig kommet tilbage? Nej. Nogle gange virker den, nogle gange virker den ikke. PvP. Jeg kan lige spørge om der er først nogen der gider PvP. Er det også det? Ja, der er altså ikke nogen der giver hvis vi skal PvP. Og Jonas, jeg skylder stadig en notch, men det er lidt svært at betale der tilbage, når der ikke er e-chest. Nej, faktisk. Jeg er til på jumpe allerede. Og ham der Emil og en masse tal, han hacker bare lige, så I ved det. Det var interessant. Nej. Og Happy Tau. Hvad er Happy Tau for en? Hvad? Nå, jeg troede du sagde jeg lavede en stavefejl. Niks. Jeg tager det her. Så lige det her giver mig. Og så er vi egentlig klar til at jumpe. Jeg ved godt, det er ikke er unbreaking på, men. Ja. Easy. Okay, er I klar? Jeg er jumpet. Ej.
Yes, easy kill. Okay, kom. Yes. Okay, vi går bare til spawn igen, ikke, dreng? Bare ja. Bare skriv // spawn, dreng. Yes. Jeg har ikke rigtig nogen emner at snakke om. Udover hvorfor der ikke kommer nogen videoer om. Og det er fordi, jeg har ikke rigtig lyst, men... Så tænkte jeg alligevel, at I skulle have lidt underholdning, så... Yes. Og jeg har faktisk fået OBS, men mine indstillinger, de er ikke så gode. Så jeg kan ikke finde ud af at bruge det, fordi mine indstillinger, de er dårlige. Vi har 3,5 minutter tilbage. Vi kan lave noget 3,5 minutter. Nej, for så skal vi først lave en etage mere. Det gider jeg ikke nu. PvP. Hvorfor er der ikke nogen, der gider PvP? Yeah. Yes. Jeg er tilbage, når vi har fået en ned. Okay, så har vi fået skaffet nogen hernede. Du dør ikke vel, Superpenge? Og jeg skal lige pot. Okay, Bertil kommer. Og vi flækker tag, vi flækker tag. Ikke godt timet at få en Skype-besked. Den er ikke så god. Okay, der flækkede Tag lige Bertil. Yes. Fino. Spiller du Minecraft? Er du god til det? Nej. Ja. Jeg spiller ikke rigtig FIFA med. Nej, det gør jeg heller ikke. Men jeg vil gerne have dine penge. Det er jo det, man lader. Hvorfor? Fandendalen lager, hva'? Er du heldig? Ja. Og vi flækker tag. Okay, vi er lige ved at få tag. Vi er lige ved at have tag. Og jeg er død, Jonas. Yes. Det ved vi godt. Mister, jeg har kun et notch. Yes. Tag Superpig i dine bokser. Okay. Jeg tror det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Hej.